Hjem, kære hjem, så vende hjem igen, for det er hjemme, hører hjem, hjemme et sted, der er hent, for jeg vil hjem igen. Ja, jeg vil hjem, når jeg vil hjem, så jeg vil hjem igen. Hjemme, hjemme har jeg hørt, hjemme i alle bøger, ja, jeg vil hjem igen. Hjemme også hos, også hos Oslo, for jeg vil hjem til, til en landsby. Vil hjemme hjem igen, igen, for jeg vil hjem igen. Hjemme, hjem, hjem, ja, jeg vil hjem igen. For jeg vil hjem, hjem igen. Kære Thomas, vil du gifte dig med mig? Vender nok en spejsild og gifter dig med mig med dig. Kære Thomas, vil du gifte dig med mig? Så vender en spejsild og giver den til dig. Kære Thomas, vil du så være med i mig nu? Så vender jeg en spejsild, og vi kan spise spejepølse. Kære Simon, også Stig. Da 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 da.